Det er klart, der er stor gensidig respekt. Hvis vi går op og kigger på, hvad dommerne hver især synes om det her, så er de også fuldstændig lige alle sammen. Der er kun et enkelt slag til forskel, så det er alt efter, hvordan de lige har vendt imens. Det er helt rigtigt, hvad Martin Christiansens træner siger. Du skal blive ved med at gå til siderne, fordi hvis han bare går lige tilbage, så følger Søren fuldstændig op på ham og får scoret. Og det har han ikke formået endnu. Den er altså tredje omgang, og Martin Christiansen foran med en enkelt 2-1. Ja, der var til gengæld en dyb træffer, som også blev talt. Så er kampen helt lige igen. Det er det, 100%, men altså, det har de jo forberedt sig på, og Martins taktik er jo netop at flytte sig for ham, og så score på kontoren. Og den har holdt indtil nu, altså kampen er helt lige, tværtimod kom han lige foran nu her, Martin. Så taktikken holder nu. Ja, der var altså en god, dyb træffer her fra Søren Blatt. Altså Sørens problem lige nu er jo, at på trods af, at han lægger vildt pres på, så kan han ikke få hul. Og han bliver næsten nødt til at sadle om på en eller anden måde, så lader Martin komme en lille smule for at lokke ham ind til sig. Og så kan få en træffer ind. Det kan ikke blive mere spændende, end det er nu, Claus. Nej, det er altså, det er orden der. 3-2 til Martin Christiansen. Og det, man har valgt her, man har valgt at lade udenlandske dommer afgøre den her danske finale, sådan at der ikke er nogen, der kan sige, det var også fordi herovre fra Jylland og herovre fra Sjælland. Så derfor har man valgt at sætte fuldstændig udenlandsk besætning på. Og de er langt fra enige om, hvad der sker. De har hver deres vinder. Tre omgang. Men det ser ud til, at Martin Christiansen øje holder. Men lad os høre, hvad Niels H. Petersen siger til. Nej, fuldstændig lukket, ikke også? Og så der på de der lige stød, ikke? Det er et skille point, ikke? To point, ikke? Klarer han dig, ikke? Nu er jeg spekulerer på det, ikke også? Presse, ikke? Så var den der ikke fik lov til at tælle, det var synd. Ja, den var jo ramt. Slået flot og rent. Det er fordi kamplederen har sagt stop. Oh. Og der starter Martin Christiansen faktisk med rigtig godt. Og får scoret, så han er foran med 2 nu, den blå bokser, altså Martin Christiansen foran 4-2. Og nu skal Søren Blatt til at improvisere lidt, 5-2. Ja, for nu er han jo nødt til at være ivrig, og det benytter Martin sig af, at bokserne har god kontraboksning i øjeblikket. Martin er en dyb træffer derinde. Synes jeg skulle have talt. Og scoren sidder stadigvæk 5-2 i blå favør. Ja, men må sige, de har haft held med deres kontrataktik. Scoren, og sådan han blotter sig under sin angreb. Ja,
Søren har det problem nu. Han slår rent faktisk ikke. Han slår slet ikke. Han presser ham kun, og det kommer han ingen vej med det der. Han skal få slået nu. Som om han går efter det ene knockoutslag. Han gør det rigtig godt, Martin. Ja, han bokser flot, og jeg tror også, han fik afgjort kampen der. Foran nu med 6-2. Og så lukker han op, Martin. Så går han i slagsmål. Flot boksning, 7-2. Den er hjemme, Martin Christiansen. Og lige inde og... Jeg tror, det hedder pisse territoriet af. Lukkede lige op og sagde, jeg kan også. Sådan der, ja. Sådan der, ja. Rigtig. 10 sekunder, Martin. Ja, den er hjemme for Martin. Det er flot gået. Og der bliver det 8-2. Og der er det slut. Det er flot. Og man kan se på Martin Christiansens reaktion, at det er en sejr, der betyder meget. Jeg tror, at det at have slået Søren Blatt betyder meget, meget mere, end at have vundet Copenhagen Box Cup. Det er rigtigt. Det var virkelig flot gået. Der blev fuldt taktikken fra hjørnet til punkt og bredde, og det gav resultat. Specielt her i sidste omgang, hvor Søren bliver nødt til at satse, og så løber ind i nogle træffer. Meget skuffet Søren Blatt. Inden der er de to danske bokser her. Vi har fået en vinder med dommerstemmerne. 8-2 vinder fra Nordjylland, Martin Christiansen. Og det er den så med 8-2, Martin Christiansen. Ja, det er i orden, han vinder. Jeg kan godt forstå, at man måske ryster lidt over tallene, men fakta er, at Martin holdt strategien hele vejen og fortjener at vinde på sin sidste omgang. Men virkelig noget, der må give stof til eftertanke hjemme hos Søren Blatt, som formentlig ikke har regnet med hans færdige bøvl med Martin Christiansen, som han rent faktisk fik. Og ser vi Kåre Wagner, som overrækker medaljer her, og har også en sølvmedalje til Søren Blatt. Men den er han ikke glad ved. Nej, den kunne han godt undvære. Fik lige et par formanende ord af storebror Christian Blatt. Men det er klart, det er ikke nemt at lade være med at vise sin skuffelse i sådan en situation. Han har pres på Martin Christiansen i 3 ud af 4 omgange og er ikke i stand til at få noget afgørende score ind. Og så går det helt galt til sidst, da han er nødt til at satse. Men flot af guldvinderen, vi ser her, og far Christiansen, træner, er glad for, at sådan fulgte planen. Der er ingen tvivl om, at Martin Christiansen her, han glæder sig til den næste fællessamling. Hvor ja. Det bliver en lang tur for Varde for Søren. Det er et stykke vej over lige næste gang, må vi nok sige. Men det er helt sikkert. Der er det langt. Skifter jo. Det skifter heldigvis, og det var så tæt, så det er dagsformen, der kommer ind på det her. Men man må jo tage hatten af for Martin, han er i stand til at køre den taktik færdig. Og så ovenikøbet score så meget, som han gør her i sidste omgang. Men det er klart, Søren Blatt bliver mere og mere desperat, og derfor bliver der plads til det. God serie. Også dejligt at se to unge boksere passe så godt på sig selv, som de egentlig gør. Martin, tillykke med guldmedaljen. Hvor meget betyder det for dig at have slået Søren Blatt endelig? Det betyder alt jo ikke. Altså, ikke andet end nu bytter vi om på ranglisterne i hvert fald. Nu er nummer 1 i Danmark, og det, jeg glæder mig virkelig til at bevise det her. Og nu synes jeg, jeg har gjort det. Jeg har gjort det med overbevisende stil. Man kan sige, at din taktik lykkedes til fulde derinde og bokse og så flot kontraboksning. Hvor meget var du præget af den øjenskade, vi kan se, du har over dit venstre øje? Overhovedet ikke. Det mærker jeg overhovedet til nu i kampen her, så det betyder ikke. I dine øjne, hvad er det, der afgør kampen i dag? Det er, min taktik lykkedes. Det er det. Helt fuldt ud. Og altså det er en kontraboksning, og især i fjerde omgang, det var helt forrygende, synes jeg selv, ikke? Og det var det, der gjorde det. Hvad skal du bruge din guldmedalje til? Nu skal jeg slappe af i næste 2 uger, for nu skal jeg op til noget eksamen nu her, så jeg skal lige slappe lidt af, men ellers er det største for mig, det her, det er det. Tak skal du have.